Nu. Hej alle sammen, og velkommen til den her video her. I dag der spiller vi Bigfoot på hard mode sammen med Albert og Valde. Og Ja. Nå. Okay, hvem tager hvad, skal vi have fundet ud af? Jeg tager en pistol. Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag spiller vi Bigfoot sammen med Felix og Valde. Og Felix han optager. Ja. Så det er lækkert. Hvad fanden skal Albert nu have, Felix? Ja, jeg giver dig flærgun, Albert, så du har flærgun til at skyde med, og jeg har... Ja. Har I taget alle gunsene, eller hvad sker der? Du har fået flærgun. Jeg har kun taget en... Okay, det er fandme. Fordi vi har kun 3 guns. Vi skal huske, drenge, det er Bigfoot på hard mode. Så fordi der er intet loot, og Bigfoot er mega meget lidt. Bigfoot er mega meget lidt. Hvorfor har alle bare taget lootet, mand? Jamen, jeg har ikke taget en skide, Bobby. Her, Albert, eller ikke Albert, Valde, jeg har Er det en mere flærgun, gutter? Okay. Hvor? Hvor er der Nej, det er det ikke. Det var bare mit inventory. Wow. Okay, der er en. Okay, jeg skal lige huske at tage den her gang. Ej, jeg har allerede løbet ind i ilden. Jeg har næsten et liv. Okay, og hvis I ikke ved hvad Bigfoot er, så er det sådan et gyserspil, så hvis der er små børn der kigger med, så går lige ud. Ja, det kan godt blive lidt hurtigt. Eller så hent jeres morfar eller sådan noget. Ja. Fordi det er fandme et farligt spil det her. Ja, og jeg ved godt jeg ikke har optaget i 9 måneder, men den der Minecraft episode der er lavet med gyser, den episode 2 den er lidt forsvundet. Så der kommer desværre ikke flere ud af den. Ej, kunne det nu vende mig fandme? Hvad kom nu Valde? Ja, Albert, jeg giver lige dig en enkelt kamera. Ja, bare lige kom med det. Kom med det. Ind i blå. Nej, jo, blå. Nå, men skal vi ikke stille et kamera lige her? Jeg tror sgu jo, Albert, vi kan stille en her. Så kamera med. Så kan de også se den her vej. Begge veje. Ja. Sætter du den? Ja, skal jeg stille den over på hegnet her? Ja, så sætter jeg en fælde her. Jeg sætter en fælde her. Jeg ser ham. Jeg så lige noget der bevægede sig. Det er nok det kunne også bare være en gidsjern, men altså. Der, og så i det her spil, så kan man nemlig placere kamera, så prøv at se, nu har jeg placeret kamera, så kan man... så hvis man klikker tab... Ja, nu styrer Albert den godt nok lige... Nej. Det var ikke mig, så kan man se over det hele, så kan man så se om Bigfoot han kommer. Men Bigfoot kan dog tage kameraet, så det er lidt... Det er ikke altid så godt. Ja. Men jeg kommer også til at optage lidt flere videoer her. Bjørn! Jeg tror det var Bigfoot. Jeg hører bagved mig. What? Det er alt for tidligt, at Bigfoot den burde komme. Jo, det der. Ej, jeg fik et chok. Okay, og hvis man klikker M, så kan man se sådan mappet, hvor vi har været. Nu kan man se. Jeg har fundet en kode. Har du? Ja, 41, 96. 41, 96. Skal vi huske med? Men jeg skal jo lige kode. Der er ingen Bigfoot op på bjerget. Nej. Det lyder som om der er om på den anden side af bjerget derovre. Nej, jeg synes jeg kunne se et eller andet derovre. Felix, jeg har lige skrevet koden ned, sådan jeg har den. 41, 96. Jeg skal også den der... Hvad? Det var en kæmpe elg. Det var en kæmpe elg, den stod bare rundt om sten. Og gutter, jeg har kød, hvis der. Ja, jeg har også fælder, jeg har en, så jeg har en fælde. Okay, jeg tager en fælde lige her. Hvorhen, jeg tager, og til dem ser... Rolig, Valde. Til dem ser, der som spørger, hvad den der lange hvide streg der er. Sådan, hvis jeg kigger den her vej her. Det er bare en skibane, hvor vi er på vinteren. Ja. Men skal vi ikke prøve at se, om vi kan komme hen i landsbyen? Jo, den der. Nej, jeg kan ikke ramme den. Uld. Nej, ikke der. Jeg fik den. Ja, okay. Hvorfor den skulle gå på mig? Den blev sur på dig af mig. Altså, vi har sindssygt meget kød nu, så det er jo godt. Ja. Man skal da gå ud på vandet, kan man ikke? Og jo. Hvis I er i tvivl om, hvad hard mode det er, så er det, hvor Bigfoot har max liv, max damage, og der er mega lidt loot. Så det er basically hard. Der er ikke rigtig noget, der hedder easy, normal og hard i der. Det skulle du selv. Vi kalder det hard mode, fordi det gør det rigtig svært.
Hey, der er bænke og sådan noget herinde. Bænke? Kan vi ikke bare sætte os på dem? Jo, vi venter på Bigfoot. Bigfoot, vi inviterer dig på middag. Hvad laver du, Alb? Okay. Og Jeg jeg er lidt tørn. Så er den med. Så har vi ziplinen. Ja. Ja, vi er på tur. Og der er en by. Og hvis I gider ind og se Alberts kanal, så hedder den Albert Havnvand. Han har lavet rigtig mange videoer der. Ja. Hvor jeg også er med i nogle af dem. Der går I bare ind og subscriber. Ja. Felix, hvor må du gå ind i? Det er toilettet der. Så lidt. Vi skal lige huske at lukke døren bag ved os, så Bigfoot bare lige pludselig. Jeg gik ind i. Jeg ved. Jeg kan måske kun 41. 96. Nej, det var. Jo, det var. Er det, hvad var det for en gun? Jeg faktisk fucking vild sniper. Kamera. Der er Bigfoot. Der har vi Bigfoot. Se Bigfoot der. Shit. Se alle sammen, vi kan se Bigfoot der. Okay, hallo Albert, der ligger en gun heroppe til dig. Der ligger en gun ovenpå til dig. Prøv at se den her gun, Felix. Der har vi ham. Bigfoot. Okay, det er den gode, den AV. Gutter, kan ikke få et våben? Jo, der er en gun ovenpå, til dig. Hvor? Der er en sniper ovenpå. Ligger på sofaen. Nå, ja. Jeg kan lige give dig nogle skud, jeg har ikke særlig mange. Jeg har også en sniper jo egentlig. Jeg kan give dig... Velle. Jeg giver dig ned. Ja. Tak. Eller har du AVP? AVP? Nej, jeg har en AVM. Ja, det er en AVM. Jamen, det er det samme. Bigfoot. Den er forkert. Nej. Okay. Det er ikke engang så langt. Hallo, dreng. Ja, det var så lidt noget lort. Dreng. Men han er jo tæt på, Ja. Hey, dreng. Jeg har GPS, hvis der. Dreng, der er fodspor. Jeg har ikke noget kamera. Hvis vi tager zipline, så kommer vi jo ned til ham. Nej, men simpelthen, det kommer jo ned mod vandet. Ja, det var også der noget, hvor vi satte en fælde, var det ikke? Nej, det var kamera. Nå. Det er lige hernede, han er. Kæmpe træ! Chuck. Og hvis I er i tvivl, så kan Bigfoot også godt til placere fælder sådan ned ad træerne. Så skal man klikke på en knap mega hurtigt. Ja. Det var lige hernede, han var. Var det ikke? Jo. Ej, eller hvad? Var det ikke? Jo, det er lige her. Der er fælden. Okay, jeg tager fælden med. Kameraet er her jo ikke mere. Nej, han er udlægget. Der er en... Lad nu mig løbe, altså I skræmmer mig væk jo. Der er en af de der token, dem så her. Ja. Og hvis I er i tvivl om, hvad totem gør, så er det bare, hvor vi kan komme i liv igen og se os her. Dem skal vi have 4 af. Så den her vej. Hvilken vej ved? Han er virkelig god her. Valle han er bare kørt af. Han er bare løbet for os. Valle. Men er det her ikke bare tilbage? Jo, vi kommer bare tilbage. Skal vi ikke tage den her? Det er en GPS, så den er fandme, den er smart. Den kan man kaste på ham, og så kan man se, hvor han er på kortet. Jeg ser ham. Han er ramt. Hvor er du? Han er lige hernede. Hvor? Han gik lige her. Jeg aldrig så min stream, I så den. Han gik lige her. Han gik lige her, og så jeg. Jo, prøv at kigge op på hans liv, han har også næsten mere liv. Han løb den her vej her. Og det er du sikker på? Ja, gå ind og se min video, når den er færdig. Det må det være meget gerne. Og nej, det er ikke Bigfoot, jeg skyder efter en eller anden fyr. Han blev ramt Bigfoot, han blev ramt en enkelt gang. Vi har bare efterladt mig jo. Jeg tror han er på mig, nej, det er bare Albert. Albert. Bare rolig. Hey, dyr. Kæft, mand, hvor vi dårligt så ramte lige i valgen. Hvad fanden er det der? Er det en kat eller hvad? Er det en kat? Nej, det er det. Eller ikke. Ja, jeg tænker lige, vi vælter på vælgerne, når vi har taget den her. Hey, jeg sætter kamera op her. Jeg sætter kamera op her, og sætter en fælde. Okay, nu bliver det dag, så det er godt. Så sluk for lommelygterne, for ellers... Jeg kan sgu se ham. Pas på fælden.
Kan vi se ham? Hvad fanden er det, der så en lyd af det? Det var en el. Bigfoot, når det er dag, så kan han godt lide at være omkring sådan nogle så små søer. Ja, han det. Ja, han plejer altid sådan stop dernede. Hvad gør vi egentlig, hvis han sidder stok på et eller andet tidspunkt? Gyder. Ja. Jeg tror man dør, hvis man hopper hernede. Skal vi tage zipline eller hvad? Ja. Nej, ja, der er en vej om på den anden side. Det er det, jeg ved. Alle hjælp mig. Nej. Hvad nu? Døde? Ja, det er nej. sygt. Nå. Føffe. Der er en elg. Er nogen der er medkit? Jeg er ikke. Ja, jeg tror jeg har en enkelt. Nej. Jeg har ingen med. 7.750. Eller kommer du eller hvad? Hvor er I? Vi er taget zipline. Der er en elg. Elg! Jeg kan se den, jeg kan se den. Kan du? Hvor filen ser du vigtig ud? Den stod lige der. Fuck du, for fanden da. Og nej. Hvad, faldt du ned? Nej, jeg har 12 liv. Nej. Jeg har 12 liv. Hallo, Valde, har du en medkip? Sikkert ikke. Eller jo, sikkert. Jeg har 2. Okay, så giv lige... Nej, jeg har 10 liv nu. Ja, okay, vi skal skynde os ned og redde alle, mand. Til dem, der ikke ved, har man 10 liv, så ligger man ned, og så skal man vente på en time et. Kommer og redder en, eller hvis Nej, jeg dør, gutter, kom nu. Jeg er hernede nu, jeg har ingen medkip. Valde, Valde har afvat. Hjælp, Valde. Bare... Mig. Åh, der er en elg! Det var godt, Valde. Jeg dræbte lige 2 dyr, mand. 360 no-scope her, altså. Ej! Det er Bigfoot, Var det ikke lige han med kamera? Jamen, har vi noget kamera? Ja, vi har et enkelt kamera. Ja. Hvad er det Abba, han laver med kameraet? Det var lige hernede, var det? Jo, det var lige her, ikke? Nej! Han gik sgu da i en fælde eller sådan noget. Ja, han har mistet liv. Så det må have været kamera. Men det må være den fælde vælgerne, så det er. Ja, som Abba, han bare 2 og Det der. Ah! Hvad så? Der kommer en elg lige rundt, og jeg hører bare lige bag mig. Jeg troede sgu, jeg blev jagt af Bigfoot. Og der var sådan en bus, jeg ikke kunne se, og jeg hører bare Nej! Drenge! Hvad laver du, Abba? Gutter, jeg er død igen! Nej! Valde! Valde, kan du redde mig? Nej. Ej, kom. Valde, please. Det var mit sidste medkit, Albert. Ej, okay, nu må det ikke ske igen. Gutter, vi skal finde medkit, kom. Ja. Jeg har kun 52 liv, Albert, på grund af dig. Dreng, jeg tror vi tager den her. Jeg tror vi tager den her vej her. Okay. Vi går lige gennem skoven, og så kommer vi herind, så må der være en eller anden her. Vi skal finde et eller andet inden det bliver nat. Ja, jeg har fundet noget. Jeg har fundet sådan en teltagtigt noget. Altså noget træ, der er placeret op af... Der var ikke rigtig noget ord. Pind. Nå. Det var nok Bigfoots hjem. Her, skal vi tage den her vej her? Ja. Så tager vi højre eller venstre? Der... Jeg kan se en af de der tog. Nå, okay, ikke noget. 3! Det er vist et tegn på, at der er et eller andet heroppe, han gider have. Ja, så kommer vi gå den her vej. Jeg står heroppe og venter. Han står bare på enden af vejen. Men sammen da vi kommer. Jeg gider altså ikke gå først, jeg bliver jagtet af en elg. Jeg har en Bigfoot-pølle. Hvor? Der er der, ja.
Ej, er det allerede ved at blive nat? Ja, det er ved at være nat. Vi skal have fundet et eller andet sted at kunne gemme os igennem natten. Eller bare et medkit. Ja, jeg tænker det er godt med et ekstra medkit til bare sådan. Vi altid har et ekstra medkit. Jeg tror jeg sætter kamera op her, drenge. Ja. Hernede for enden. Det er nat. Og så kan man allerede høre ham. Ja, kom. Baby! Valle ikke falde ned. Okay, der er en zipline her, hvis der er, men jeg tænker, skal vi ikke fortsætte op? Misse, kat. Fortsætter vi op, eller hvad? Ja. Jo, vi fortsætter op. Ja, nu er jeg i hvert fald godt i gang. Jeg kan ikke løbe med. Der er en gul herovre. Er der? Ja. Så gigantisk skue. Den kunne vi da godt gemme os lidt i. Det er hans hjem, ikke også? Ja. Det er nok derfor, det gør her, så hver år. Det er bare sådan en fælde. Hallo, dreng, hvem af jer har det der night vision kamera? Mig. Kom gutter, vi går ind i. Jeg skal nok stå og kigge, Ja, jeg har så giver jeg lidt batteri, mens. Jeg har dronen egentlig også. Dreng, vi går herind, så skal jeg sætte dronen op og jeg her. Det skal jeg, så skal jeg bare stå udenfor. Nej, bare kom ind. Jeg tror, det er mere sikkert inden. Hvad fik du, Albert? Så er der dronen i luften, dreng. Shotgun. Hvorfor er det, han har en shotgun? Og det går allerede mere godt, da han fandt en, dreng. Au. Gutter, er der ikke noget... Jeg hører lyde, Nej, jeg har ikke noget kamera. Dreng, jeg hører lyde med dronen. Hvad fanden er det der? Skal du hen til det? Nå, det der griller. Åh! Drenge! De skyder lige ved siden af mit øre, mand. Hvor er det? Hvorfor jeg kan høre Bigfoot? Så siger Jeg kan se Bigfoot. Kan? Nej, han kan. Gutter, har vi en drone med? Ja, jeg er i gang med at flyve i den. Her har vi dronen. Den er faktisk... Den er god. Ja, den kan faktisk... Den fungerer jo sådan en lille smule som en flare. Fordi du kan stunne ham hvis han er i nærmest, så kan du stunne ham med dronen, giver ham helt masse stødagtigt, så han løber. Ja. Hvorfor var det så svært at sige? Okay. Jeg kigger på kameraet. Ja. Hey, lyd. Det var den her zipline her. Det er ikke. Ja, hvad så? Kan du ikke sætte et kamera ude foran grotten egentlig, så man kan høre på den? Det tror jeg da, vi har. Vi har en lige her, hvis du kigger på dronen. Det gør. Lige her har vi en. Men den er jo ikke tæt på grotten. Den drejede det lige. Jeg tror, det er spildt kameraet. Nej, men jeg tror, du kan tage en af dem her vej her, hvis den kommer. Jo. Fordi det er jo egentlig den eneste. Jo, Bigfoot! Der, vi kan se ham. Efter ham. Ser han. Hvor er han? Ja, hvor fanden gør han af? Der! Ja. Okay, lyset det blinker, du siger, han er her. Hvor fanden er han? Okay, vi så ham lige før. Jeg synes, du skal flytte tilbage med dronen. Han må have vendt op og løbet på vej hen imod hvor vi er. Jeg har gemt mig. Dronen er ved at være så lav, at jeg ikke kan stunne ham, hvis jeg ser ham. Okay, men bare flyve tilbage. Jeg har også et batteri, hvis jeg er. Jeg har et batteri i sådan noget der. Albert, dronen! Nej! Albert! Hvad skal vi gøre med dronen?
Hallo, Valle, night vision. Valle. Han er. Jeg går indenfor igen. Nå, er han dernede? Jeg er næsten sikker på, at han sidder lige her. Se lige til, Skyder han ham. kommer. Skyder ham. Han er på en af kamera. Han er på kamera. Det er to kamera. To, han kommer. Han løb hernede. For helvede. Åh? Felix, gå ned i hulen. Nej, kom efter ham. Vi skal efter ham. Ja, han løber. Jeg tror, han løber. Nej, det gør det ikke. Han løber i fælden. Vent, hvis jeg stiller ham her. Vi stiller os her. Kom, hvor er han? Altså, jeg skal skyde ham. Han er nede ved fælden, tror jeg. Jeg tror, han kommer tilbage. Okay, ja. For at ødelægge kameraet. Han er på en af kameraet. Kamera. Er det ikke kamera Jeg 2? kan ikke- Jeg kan ikke se ham. Nej, det er kamera 1. Okay, jo, det er kamera 1. Han er gået i fælden. Ja, hvor er kamera 1 henne? Okay, det kan vi ikke nå ned til. Bare blive her. Jo, hvis vi tager zipline. Nej, men han løber herovre. Hvad så, Valle? Han løber herovre, for helvede. Gør han? Ja. Kom, vi sætter så til zipline, når vi er klar. Vi rykker. Kigger lige, om der ikke er noget her. Hallo, Valle, kan jeg lige holde prøve at få night vision? Ja. Så kan du få kameraet, imens. Gutter, jeg tager zipline. Det går ud på en soleksplosion eller hvad? Ja. Valle, Albert, hvis du venter dernede, så kommer mig og Valle også. Ja, I kommer. Hey. Jeg Nej, Valle er det faldet ud over. Døde han? Ja. Ja, Valle han er død. Nej. Har vi Nej. den væk? Nej, vi har ingenting. Okay, Hallo, jeg kigger lige det her ud. Vi skal have en stød krop, når det er. Skal vi have fundet 2 mere? Er det ikke 2 totems? Jo. Nej, vi skal. Er der nogen af jer, der har 1 totem? Jamen, hvem var der havde en totem? Var det ikke Valle? Jeg har 3. Nemlig. Jeg har alle 3, men vi mangler 1. Bigfoot! Nej. Nej, okay, det var en gren, Jeg tror det er Bigfoot, han stod her. Det var ved at stå en hvid sten. Jeg stod en hvid. Jeg har et medkit, hvis der er Hold. Her, giv mig. Ja. Så vi løber hen. Jeg har 10% speed, Kom nu lidt, gutter. Jeg har 5 HP tilbage. 4. Hvor er han? Han ligger helt herinde. Men jeg har 10% speed boost. Og det er stag. Vi kan ikke nå det. Jeg er trukket tilbage, tror jeg. Valle, vi kommer nu. Nej. Valle er meget nede på. 3. Nede på 3. 2. Jeg kan se dig. Du er 35 meter væk. Det er tæt. Jeg har 1 tilbage nu. Jeg kan ikke løbe mere. Ej, kom nu. Fuck, det var sindssygt, det der. Det var godt, jeg fandt den her. Hvor meget har du? Hvor meget liv har du, Valle? 27, 29, den tæller op af. Okay, det var godt, det er godt. Okay, vi skal tilbage dernede, der var en kode. Den er en kode under carpeten. Og der var en safe der. Jeg har 48 liv. Ja, okay. Så kan du holde til 2 slag fra. Det var mega tæt det der, og det lader vi lige være med at gøre igen. Nej, Albert. Hvad? Ja, han fandt medkæmpet. Det var mig, der fandt midt. Hvis det ikke var for mig, havde du ikke... 2 gange. Hvad? Hvis det ikke var for mig gange, du faldt ud over, så havde du heller ikke været i live. Det er ikke nu, der skal diskutere. Vi har en Bigfoot, der healer lige nu. Nej. Ja. Bigfoot står bare derude og healer, ja. Vi skal have fundet en måde at dræbe ham på. Koden 8698. 8698. 8698. Jeg har dynamit. Jeg har dynamit. Jeg har lige fået dynamit, drenge. Nej, vi skal have en anden sang. Nu skal vi ikke lige tiltrække væk for dig. Jo. Så der er alt bare lootet. Ja. Ja, det er lige nede.
Han er! Hjælp! Nej. Jeg har lige mistet fuck meget liv der. Åh, i satan, der drenge. Fuck, man. Jeg kan bare mærke lyd, jeg kan bare høre lyd. Hey, kommer ind. Jeg har løbet, Oh my god. Alle mand, kommer efter mig. Hjælp, drenge. Valle, tag et billede af ham. Jeg dør. Hjælp. Nej, han ramte Valle. Eller Albert. Hallo! Jeg døde, gutter. Albert, nej. Albert, han er færdig. Oh my god. Okay, hallo. Ja, Nej, jeg døde. Jeg har en stødkrop. Vi skal have fundet det sted, hvor man healer ham. Problemet er, jeg tror jeg ved, hvor det er. Men vi skal ned i den anden ende af mappet. Mand. Hallo, vi skal have fundet en af dem der totems, men jeg ved godt, hvor den er henne, tror jeg. Men vi skal vi skal ud til vejen, og skal vi ned i den anden ende af mappet. Men altså, vi fik givet lidt damage til ham i det mindste. Ja, han healer. Jeg fik masser af billeder af ham. Albert, du skulle have skudt den der flare gun der på ham. Nå ja. Jeg tror faktisk også, jeg fik et billede, da Albert han blev løftet. Eller i det mindste bare GPS'en. Jeg har GPS. Ja, jeg har også en. Men altså, jeg fik skudt ham sådan 10 gange. Jeg kan ikke løbe med. Men det kan jeg heller ikke. Okay, der er shotgun-skyder til Albert. Jeg har også taget dine ting med. Jeg ved ikke, hvordan jeg dropper dig. Den smider jeg dig. Nå, jeg skal bare samle noget nyt op. Jeg reloader altså lige shotgun, inden der samler deroppe. Er der noget, man lige skal tage fra ham? Jeg har taget alt. Hvorfor er det? Hey, okay, nice. Jeg vil lige heal ham nu, vi skal bare derned. Hvor er det henne? Jeg har fået 4 af dem der totems der. Okay, vi er ved vejen. Der er sådan et sted, ved du hvorhen der? Ja, jeg har en idé. Jeg har skrevet til køkken alle Felix. Ja, men det er fordi, du er altid, hvis du holder M inden, så er der den der vej, der vi er på lige nu. Helt nede for enden af den, så er der sådan en stor rund cirkel i jeg tror det er inde i midten af den, fordi det plejer altid at være sådan inde i midten af en kæmpe rund cirkel. Plejer det ikke være sådan en sten eller sådan noget? Jo, det plejer at være sådan 5 kæmpe sten eller hvad det er. Og så skal man placere 4 af dem der skåle her. Hvad lader du med? Nej. Bigfoot. Okay, nej. I kan godt se, hvad vi mente med det her. Det kunne godt blive rigtig hurtigt creepy. Hvorfor er det? Hallo, Albert, kan du fjerne din fod fra mit ansigt? Jo, rolig. Jeg var en fod i... Ja, det er det. Ja, han er godt nok lige taget et slag lige ind på maven på mig, der. Er det... Alle blod. Men bare roligt, det skal vi nok få fikset. Vi har bare lige... Ej, den healer. Bigfoot healer. Min med den jord, eller den el, jeg grab. Og heroppe i toppen, så kan I se, hvor meget liv den har. Den røde der. Ja. Hvad er det der for en lyd? Husk at gå ind og abonnere til Albert. Havmand. Ja. I kan også godt til hans syns. I kan også godt til, hvad han I kan abonnere til, hvad nu din kanal hedder? FG Raptor. Ja. Og abonnere til den. Det kan jeg altid gøre. Ja. Hvad er der larmer sådan? Jeg skal nok prøve... det ved jeg ikke. Jeg skal nok prøve at lægge en link ned til din YouTube-kanal nede beskrevet. Ja, og så her på fredag, så kommer der måske en ny video ud på vores kanaler. Ja. Fredag eller lørdag. Albert eller ikke Albert. Valle, kan du tage den her? Jeg kan nemlig tage med om 4. Han er. Ja, der er lige 2 buske, der gik af herovre. Tager du ham? Jeg er lige klar med flaregun, hvis han kommer. Godt, Valle. Hvorfor står du helt blodig på brysterne? På brystvorterne. Vil du høre hvorfor? Jeg sætter lige kamera op her ved broen, så hvis vi ved. Og du løber om bag ved mig, Felix. Du må ikke overhale mig. Fordi så smider jeg altså Albert ved Bigfoot. Nej, kommer han. Nej, det gør du kommer han, skyder af flere på mig og kaster GVS på ham. Nå, jeg tror, så løber jeg bare. Ja, du fortsætter bare med at holde Albert i hånden hele tiden. Men mindre vil du være død.
Hey, der, jeg kan se dem, jeg kan se dem, jeg kan se dem. Jeg kan se stenene. De er lige her. Men de er fået den her bygge, jeg skriver dem. Ja, det er skidt også mig. Det er skidt også mig. Han vil bare gerne have til at smække fødder. Hvad han vil bare gerne. Nu der... Altså, hvad? Du skal smide dem i midten. Du skal smide dem i midten af dem, så skal jeg nok placere dem der. Kan du ikke så flytte dig lidt, eller hvad? Hvordan smider jeg ham? Du skal bare samle noget op. Jeg skal bare trykke på X. Ja, det, okay. Det er godt, det der. Sådan der. Men Bigfoot den kommer. Jeg tror Bigfoot han plejer at komme, hvis der er healer. Jeg er liv, jeg er liv. Ja, der hvad har du? Hvad har du at tænke? Hvad har du at tænke? Jeg har den her. Okay, jeg har du skud til den? Har du skud til den? Nej, jeg har ikke nogen skud. Ja, okay, jeg giver nogen af dem gutter. Jeg har 39 liv. Jeg giver også lige din shotgun og shotgun skud tilbage. Okay, tak. Felix, jeg har altså kun 39 liv. Ja, vi skal have fundet... Det var måske lidt en dårlig at spille på hard mode, når vi er 3. Ja. Dreng, jeg tror jeg ved, hvor den anden by den er her. Jeg tror den er nu på enden af vejen, så jeg husker. Ellers er det på en af de andre maps. Men jeg har også nogle dårlige maps. Hvad er det? Hvis I læser, hvad der lige er sket. Nat 3. Hvad betyder det? Det betyder, at Bigfoot er endnu mere aggressiv. Han bliver mere og mere aggressiv, for hver nat, der går. Er det fordi, jeg kommer til at skyde en eller hvad? Nej, vi har jo 7 natte. Og så ved jeg ikke, hvad der sker. Jeg synes bare, at der plejer at stå, man har jo 7 natte til at finde ham. Jeg har fundet ham, kan vi ikke så bare smutte nu? Jo, lad os gå tilbage, fordi du er så dårlig til at køre, Valde. Vi skulle aldrig have lavet dig at køre. Du kører ind i et skilt hele tiden. Okay, gutter, nu skal vi altså... Nu skal vi tage sammen. Dreng, hvis vi går op ad her, hvis vi drejer op ad her, og så drejer til venstre nu, så tror jeg, der burde komme et eller andet. Felix! Han er. Kan jeg ikke lige... Kan jeg ikke lige få min flaregun igen? Så hvor fanden ser du en Bigfoot? Jeg skød dig i hovedet. Man kan se det. Ja, det var det. Jeg hørte om det. Ja, jeg sagde det. Hvor er han? Det ved jeg ikke, jeg hørte ikke lige den der. Han er foran og sådan noget. Jeg kan ikke... Nej. Jo, hørte I ikke den der, hvor han stod på træet? Nej. Fuck! Hey, drenge, jeg har fundet en eksplosion. Jeg kunne jo... Jeg har fundet en gasbøtte. Okay. Jeg vil ikke bare blive her. Nej, men problemet er, at han smadrede det her med det samme, da han kommer hen. Der er en zipline, den kan vi tage. Ja, altså, jeg er sgu da bange for ziplines. Den her, den går op af. Og hvis I tænker over, hvorfor man kan gå lige op, så ikke spørg. Eller sådan mest på den måde. Hey, jeg har et medkit, hvis nogen er ved at dø. Jeg er 39 liv. Det er godt. Er der ikke mere medkit? Nej. Ja, Albert, jeg har det ikke. Luk døren. I har lukket mig ud, dreng! Er der, dreng? Han kommer, no joke! Han kommer. Han er på tv. Ja, Albert, den giver lige nogle flaske ud. Hvorfor nøjer han her? Dreng, jeg åbner lige noget til det kamera. Jeg fandt mørke, gutter. Jeg bruger det lige. Hallo, Albert, ikke Albert, hvad lidt, der er et fodspor udenfor. Så du skal lige have et billede. Nej, det gør jeg ikke. Det kan du blive nødt til. Vi ses, Dale. Vi henter dig ikke. Han er der! Han er herude, jeg kan høre. Vores lys, der blinker. Han er her, drenge. Han er lige der. Kig. På kamera 4. Nej, der er fucking mange hjorter. Han står her bare. Gutter, hvorfor er det så mange... Han er lige der! Albert skyder med flakkeren, så jeg kan kaste GPS. Ja. GPS på, han er GPS. Bare bliv af. Altså, hvad er det Albert, han laver nu? Bliv af. Han vender om lige pludselig og anden. Okay, jeg kan se ham. Hvad fanden var det der? Dreng, hvis han ikke vender om lige pludselig. Han vender om sindssygt hurtigt. Okay, det var lidt nøjeren.
For helvede, Halvor! Hvad? Ja, så jeg skal bare have bare bang! Okay, han vender om. Jeg kan se ham, jeg kan se ham. Nej, du kan. Han er dernede. Jeg ramte, han er ramt, han vender om igen. Okay, nej, det er fucking nøjeren, det her jo. Og kom. Ned, nej. Halvor! Okay, jeg tror lige, du rent faktisk hoppe ud over. En nok. Der er en rev. Hvorfor? Dreng, vi har jo ikke nok skud til at dræbe ham. Jo. Okay, jeg er meget kød. Han vender om. Jeg kan se ham. Jeg kan se ham. Ja, jeg kan også se ham. Hvor fanden han er nu? Han gemmer sig bag træet. Kommer! Okay, drengen, det er mere at tage sig sammen. Jeg kan se ham med ham. Han er ramt, han vender om igen. Hvor er han? Han løber lige her. Han rammer ikke mere. Skal du ikke få... Jeg kan ikke se ham. Og jeg rammer ham ikke mere. Jeg rammer ham 3 gange. Vi kan tage zipline, og så kommer vi hen til der Old Hunting Tower. Ja, kom. Jamen, jeg er så bange for zipline, mand. Du skal jo bare lade være med at gå liv. Du skal stå under den og hoppe. Okay, det er godt det der, Valde. Og så er det lidt varmt at hoppe. Kan du se her? Kom, dreng, vi pusher. Never mind, han pusher også. Hør da, dreng, vend op. Jeg vil se en gas. Op i tårn. Hjælp, gutter. Hjælp. Drenge. Nu tager vi lige til, han kommer. Jeg har placeret en gaskande. Han er lige herovre. Jeg kan se ham. Hvor? Han er lige oppe på den bjerg der. Drenge! Hvad er det? Han kommer bare. Han er lige der. Løb, dreng, løb. No joke, løb. Han flækker. Så godt. Vi har taget slipline. Vi kan ikke bare tage slipline, drenge. Nej, vi hjælper. Drenge, han er lige bagved os, så ødelægger slipline. Han ødelægger slipline, dreng. Nej, jeg død. Løb, dreng, han ødelægger slipline. Ja, jeg tager slipline ned til ham. Jeg skal fandme flække. Ja, Alva, det er godt det der. Hvem tager først, tror jeg, Valde? Valde, jeg tager zipline. Jeg tager Big Food. Hvor er han? Han vender op. Han vender om igen. Hjælp. Pas på, han kan one-shot zipline. Okay, vi løber. Løb. Go. Nok. Jeg kan have GPS for ham, jeg gik i panik. GPS'en virker nu. Ja, løb. Og du er sikker på, at du ramte ham? Nej, du gjorde så stille, tror jeg. Hvem? Men du ramte ham i hvert fald, kan jeg lige her. Nej. Flær godt. Løb. Jamen, den løber, bare roligt. Her. Brug det her. Nå, han stod skud. Lalle, du ramte ikke en fucking skid. Ej, okay, det kan jeg godt se. Løb. Jeg har en ting nu, så han ikke andet. Kunne der nogen, der er medkend? Nej, jeg har givet min til Valde. Løb. Der er en bjørn. Hjælp! Er han der? Nej, det er en fucking bjørn! Nej, er han var det? Jeg hjælper. Jeg er ikke blevet... Han er her. Han løber lige der. Er nogen, der er shotgun? Han kommer! Jeg har flaggun, Felix. Hold ud. Det kan jeg ikke, jeg kommer løb! Tak, hjælper! Løb! Efter ham! Jeg er ikke blevet skud, altså. Hvad skal jeg for, han er så crazy? Nej, jeg ramte ham lige i ballen, men pickaxe. Ned. Der er loot hernede. Vi skal have noget loot. Vi løber tør. Jeg er lige ved. Dreng, vi bliver nødt til at løbe den her vej her. Vi bliver nødt til at løbe tilbage igen. Jeg har ikke flere skud. Ja, men vi skal tilbage, på grund af vi har ingen skud eller noget. Jeg har kun en lille skud. Oh shit. Det. Au. En nok. Ja. Okay, vi skal tilbage op til huset. Så vi skal hen til Old Hunting Tower, på grund af hvis vi kommer op til huset, kan vi fortsætte ind til den anden by jo. Nå ja. Hvad var det for en kaphat, der skød den der gasdims? Ja, det var ikke mig, det var Bigfoot. Det var fandme heller ikke mig. Galle. Det var heller ikke mig. Og jeg har faktisk en bil.
Jeg har ikke beviser, men altså. Alvar, har du beviser? Lad os gå lige ballerne. Ja, jeg vil optage ligesom. Nå ja, det gør vi alle. Jeg optager ligesom. Jeg kastede en pickaxe i ballen af ham. Så han har en pickaxe mellem ballerne. Han har sådan og gud, I må lige skrive til, eller skrive hvis vi skal have en episode 2 og det her. Ja. Selvom det bliver en lidt lang video. Det kan godt være, at det bliver sådan lidt, det bliver en lidt lang video, men så kan jeg bare sige en ting i hvert fald. Velkommen tilbage til mig. Jeg er i live. Okay, Albert, jeg har lige fundet lidt skud. Hey, jeg har fundet en gastank. Jeg har fundet gastank, hvad er det? Hvor er du, Albert? Der. Medkit, let's go. Albert, jeg giver dig 4 skud. Albert, jeg giver dig 4 skud. Ja, er det okay, jeg lige bruger medkit? Du er skud. Jeg har ikke plads til sniper. Ja, drengen, kom, vi skal tilbage igen. Jeg sætter kamera hernede, når der er. Felix, hvor mange skud har du til sniper? Jeg har ikke super mange. Jeg kan lige tjekke lige nu, og så kamera. Jeg sætter kamera her. Jeg har 25. Jeg giver dig 5. Okay. Okay. Vent, jeg løber lige tilbage igen nu. I kan bare fortsætte, jeg har den her speedboost der. Nå. Jeg skulle bare lige sætte lys hen ved kameraet, så vi kan se bedre, når det bliver nat. Hvorfor er der et hus hernede? Det er ikke det hus, vi har været ved. Nej. Okay, det var lige hvis det har ledet efter. Det er Park Ranger, det er sådan indgangen til parken der. Der er koden nemlig til det hus, vi har oppe lige før. Så hvad er koden? Men jeg skal lige finde den. Burde i hvert fald meget gerne koden. Der er shotgun skud ind, Albert. Ja, tak. Første skab. Okay, sådan så kan vi lidt endnu. Den kan også godt ligge på jorden, Nej. Hvor filen er den kode? Kan den også godt hænge? Nej, det tror jeg ikke. Ja. Det kunne være rigtig rart med en drone lige nu. Ja, Albert. Hvad? Albert giver det her flashback med en drone. Nej. Skulle jeg faktisk ned? Ja. Ja, vi vil ikke engang samle den op igen. Nej. Jeg var fejl. Okay, hallo. Dreng, jeg tror også godt, den kan være nede ved det der Old Hunting Tower. Men det er vel også en af de sidste steder, den kan være. Altså det der tårn, der vi smadrede. Nej, det er ja. Der kan den også godt være, tror jeg. Jeg tror nemlig godt, den kan ligge på bænken der. Hvilket den ikke gør. Måske det ligger derovre. Hvilket den heller ikke gør. Okay. Op. Okay, der er et sidste sted, jeg tror, den skal spawn. Jeg faldt lidt vente på mig. Ja, hvis I kigger på mappet heroppe, så sådan bag huset, så er der sådan en rigtig buet ting lige under den hvide og op en sø. Jeg tror også godt, vi kan spawn der, men ja, det kan en koden, altså. Og det er ikke sådan, at bare koden den ligger herinde eller en random sted. Gæt koden. Vi har misset en gastank. Vi gør der. Vi har også misset endnu en GPS ting her. Okay, det er ikke utilsynligt koden, der ligger herinde, når vi misser så meget. Hvem er det, der ikke kan få lov at spille guitar? Den her sang er jeg ud til alle mine abonnenter. Bigfoot! Oh my god! Nej, du smadrer lige tv'et. Det er spildt et skud. Jeg er lige deroppe og tjekker. Skal I med nogle af? Nej, jeg er ikke meget på at gætte koden. Ja. Prøv 8, 8, 6, 7. Jeg kan ikke være, det er kun 4 cifre. Nej. Ja, 8, 8, 6, 7. Var det ikke det? Åh, det er 8, 5, 2, 4. Hvad er det? Nej. Og roligt, vi får den, mig og Valle. Før jeg får den, eller hvad måske?
Der er noget, jeg skal op på siden af et bjerg. Okay, nej. Der er sådan et telt herovre. Det var bladet. Hey, jeg har fundet en Glock. Nej, koden er ikke engang herhen. Oh shit. Nej, hvad var det vel? Stop nu, Albert. Må jeg gerne få gun? Det er den der AR, er det ikke? Jeg har skole til den. Jeg har Den har Albert lige taget. Men Jeg kunne må du den, må jeg. 70, 61? Hvordan fik du den vel? Jeg gættede bare. Ja. Ja, må jeg gerne få den? Jeg har... Albert, kan det være, jeg... Ja, du får Må jeg få den. den? Jeg har skud. Fuck, det var sgu da Kamera. Hvad for net? Det er ikke 4'eren i hvert fald. Hvor fanden? Han er ødelagt i kamera, har han ikke? Nej. Fuck, det var sgu da vildt nok, jeg Kunne jeg få æren? Men Åh, det er en rev! Jeg troede, han var der. Jeg har givet dig, ja. Har du? Nå, det er mig, der har den. Men jeg kommer til at give den til Valde. Kan jeg lige få den? Nå, kom videre. Valde, kan jeg please være her? Okay, så skal du også sige, at det var godt klaret, at jeg faktisk Det er fandt det. koden. Det er rigtig godt klaret. Okay, men jeg giver dig fucking mange skud. Ja, jeg giver dig et shoutout i min næste video. Nej. Også lige gå ind til at se Valdes sygetimer. Det er Valdes kanal. Han filmer så godt ikke det her spil. Kamera igen. Er det ikke fucking vildt, at jeg faktisk gættede koden? Jo. 6071, altså dem prøver jeg fandme også næste gang. Ej, Jeg så faktisk godt tænker, at jeg lige så sende bip bip bip. Jeg har over Vel, det er jo 100 ikke skud. sammen. Dreng, jeg har 165 skud. Albert, hvor er du? Alle. Det bliver jo aldrig den samme kode. Nej, men altså, det man kan stadigvæk godt prøve at gætte. Jeg har prøvet 81, 62 to gange. Jeg har prøvet 81, 62 to gange. Det er flot, Valde. Han er, nej, det er en rev. Nok. Har du måske sniperskud? Jeg har Valde. Jeg giver ham bare resten af mine, for jeg har over 100 skud som lærer. Men du må ikke få nogen, Valde. Jeg Jeg har på mig for. hvor mange Glock-skud har du, Valde? Men gutter, er der ikke nogen, der har sniperskud? Fordi jeg har kun 4. Jo, kan du ikke lige give ham en lille smule? Jeg har ikke flere nu. Ja, jeg har en fælde. Bigfoot, han har været her. Men jeg hopper også en fælde derovre. Det fede er ved Bigfoot, at han ikke bare kan sætte en fælde random inde i midt i skoven. Det er altid nu i kant. Eller ude ved stierne. Okay, så vent nu lige lidt. Ja, jeg kan lige herop, og kigger. Men altså, er der får ikke nogen skud? Dreng, jeg kan se isbækken. Herop. Jamen, jeg bare gider ikke at vente på mig, før jeg kan give ham skud. Jeg skulle lige teste den lidt væk. Altså, Valde er hernede. Jeg tror, at filen med Bigfoot er for mig. Jeg hører lige buske overalt. Dreng, nu er det lige pludselig ikke sjovt med, at jeg løb fra jer og ventede. Tak, Valde. Dreng, I må gerne skynde jer lidt. Hvor er det, vi skal hen? Op til mig, tak. Er der nogen, der har shotgun-skud? Nej, jeg gav dig de sidste 6, jeg havde. Hvor er du? Dreng, jeg kommer lidt der. Nej. Jeg skal lige se, jeg har shotgun skud, tror jeg, Albert. Hvor er du? I er langt foran mig. Jeg skal lige se. Nå, nej, det havde jeg Jeg tror, han er her. Ellers er det en bjørn. Det er en bjørn! Okay. For helvede, hvad jeg er skadet i bønnen. Det er hygge. Han kommer ikke herover. Dreng, Altså, vent der nu. Vent. Dreng, please, vent. Nu er det nok. Nu skal jeg bare skyde ham. Jeg gider ikke blive et af en bjørn. Jeg er i Yuki nu.
Se mig. Valle. Løb, jeg gider ikke mere. Der var en bjørn, jeg tror der er en bjørn ved mig, så kommer der en bjørn løbende lige rundt om hjørnet og siger Aah! Okay, dreng, vi skal op til isbanen, vi skal op til isbanen. Her. Alba, kommer du? Hallo! Vent, skud om mere med GPS, så kan jeg få GPS på. Jeg har ikke flere skud, Nå. Efter ham. Vi skal bare have ham. Exam. Ram. Fuck no, okay, den der her. Jeg rammer ham lige en enkelt gang mere, tror jeg. Jeg kan ikke se ham mere på night vision. Han er lang. Jo, lige der. Han løber om bag sten. Han løber om med en sten. Men dreng, det er ikke det værd jagt. Okay, jeg tror han er langt væk. Skal vi bare prøve at se om vi kommer op til isbanen? Hvor er det hen? Det er den der kæmpe views snebane der er. Nå ja. Vi har ikke været derovre, men der må være en del lige derovre. Ja, han er. GPS. Jeg rammer den med GPS. Albert, du med til mig. Albert. Lad os få. Hvad var det der? Han er lidt liv. Hvordan jeg er død? Nej, er du på den? Jeg ligger ned, fordi du sprang det der lort. Jeg har et medkip. Her. Okay, dreng, jeg har en virkelig Det der lort, der gik ind i mig. Gutter, jeg er ikke flere skud. Ja, okay, dreng, men vi bliver nødt til at finde skud, så vi skal op til isbanen. Og dårlig nyt, det deroppe han er. Men hvis vi fortsætter livet herfra, så kommer vi hen til et sted. Hvor det ligner, der også skal være noget. Måske en zipline. Men jeg kan lige prøve at se, om jeg kan nogle skud til dig. Hvad er det, du mangler skud til? Bare alt eller hvad? Ja, alt. Jeg kan ikke give dig en skid. Jeg har ingen skud. Det bedste, jeg giver dig, er den økse. Kast med øksen, når det er. Jeg giver dig en økse, så kast med den lige enkelt. Ja. Men er han om eller hvad? Nej, han er jo ved isspænd i dag, det ikke. Hvor fucking mange skilte her, der kan være, vi kan finde noget. Ja. Har vi været ved Cassette Fælles eller Red Tay Camp eller Vinterpark Resort? Ja, der har vi været. Hvis du klikker M som sine navne på. Hey, vi går op for enden af vejen her. Så kommer der sådan vi har ikke været ved det. Ja, der er en by op, dreng. Der er en by. Felix, hvis du havde mig selv før, så havde sagt, at vi ikke havde været ved Winter Resort, som er den her vej. Ja, det tror jeg vi havde. Det var bare fordi, jeg troede, at det hus var nede for enden. Der er en by her. Jamen det har Winter Resort. Ja. Det er også Winter Resort. Ja, jeg tager det her hus her. Vinterpark Resort. Rigtig godt tip, dreng. Luk døren bagefter. For ellers kommer jeg bare lige pludselig bare sådan, så er der en Bigfoot i røven her. Ja, og lad være med at gå ind i mit hus. Okay, dreng, vi skal bare finde skud og et enkelt. Ah! Okay, jeg har shotgun-skud. Nå, der var ikke noget her. Hvorfor er det egentlig, man ikke kan gemme sig ind i skabet? Pas på, at han ikke vender om. Det ligner han bare sådan, så løber rundt derovre. Jeg har også shotgun-skud. Ja, okay, tag med og så give dem til Albert, men så han kommer. Jeg har fundet sniper-skud også. Hvad så? David? Det er mig, der looter her, Albert. Du må ikke tage noget. Hey, nej! Jeg har et dronebatteri ekstra. Men dreng, jeg har gået et big... Nej, fuck, du gav mig... Fuck, helt der løb forbi. Det er dyr, mand. Gutter, jeg har 35 sniper-skud. Jeg tror også, jeg har de der skud der, som du skal bruge, Felix. Ja. Altså, jeg kan ikke huske, hvad jeg skal bruge. Ikke sniper-skud. Ja, okay. Jeg har også nogle sniper-skud. Fuck, jeg kan lige prøve at komme. Jeg har ikke der shotgun, Albert. Jeg har dårlig nyt, dreng. Rigtig dårlig nyt.
Jeg har 15 af dem, er det ikke dem? Jo, det tror jeg. Jeg har rigtig dårligt nyt. Hvad så? Hvor er den henne? GPS'en. Hvad er den? Den er der ikke. Og jeg har endnu værre nu. Jeg tror, Hvorfor er der hul? Jeg tror Bigfoot han er på vej her. Er det fordi jeg kommer til at se musik? Jeg tror at det her hus er det bedste at gemme sig i. Har vi overhovedet været herinde eller ude? Nej. Vent med at gå udenfor, dreng. Jeg har sat en eksplosionskanon udenfor. Fordi jeg vil altså godt knække koden, hvis der er en mere den der. Jamen, der er ikke flere på mappet. Så er der måske er der en enkelt med dynamit. Hvordan får du det at dø, Albert? Men ikke komme ovenpå. Han er. Bigfoot der. Han løber ind til os! Jeg drikker så jeg dør. Dreng, er der ikke nogen mere, der har en GPS? Nogen mere, der har en GPS? Albert, er du ved at dø? Hallo, Albert? Albert, man kan ikke høre dig mere. Han lægger jo selv, Jeg har 0 skud. Nå, okay, nu kan vi høre dig. Okay, Albert, Jeg skal bare efter den der MF der. Hvor meget liv har du? 22. Det er fint nok. Ja, okay, jeg har den mellem, hvis en af os går ned. Gutter, vi er ved at have ham, faktisk. Ja, problemet er, at han kan bare heal mega meget nu. Jeg fik endelig den der skrig, mand. Ej, der er noget heroppe, Der kan ikke Gutter, jeg har taget mange billeder af ham. Gutter, kan man ikke komme op på det der skibjerg, eller hvad? Nej, jo, man kan komme derop, men du kan ikke komme op og prøve det, mand. Nej, men... Nå, det er her vi jo ikke på mulighed nu. Jeg har nogle skud, hvis der er. Yes, jeg har nogle skud til dig, altså, hvis der er. Nice. Jeg har... Er det ikke dem her? Er det ikke sniperskud, lige gav dig? Jo. Så giver jeg lige resten. Tak. Det har fandme brug for. Jeg gav dig næsten resten. Jeg gav lige 3 til vel. Gutter, er nogen af jer, der er flærgon? Jeg tror Valle, han har været herinde. Ej, Valle. Jeg har ikke. Det går ikke, det der. Hvor meget kød har I? Jeg har 31 stykker. Jeg har en halv du dør. Du må ikke gå derind, du dør. Der er en kat! Drengen, hvis vi går den her vej her, så kommer vi op til sådan en splitning, hvor det godt kan blive, der er en del loot. Okay. Skal vi gå den vej, eller hvad? Den her vej her. Ja. Det ligner lidt, der kommer en split. Der er vi egentlig ved. Jeg tror, vi er ved at være ved net 4. Men I må også lige, det ved jeg, vi har sagt mange gange, men I må undskylde, det bliver en lang video der, drenge, dem der ser med. Ja. Vi skal nok prøve at være lidt bedre næste gang. Ja. Problemet er, at vi har gjort ham med max liv. Og når vi hele tiden løber tør for skud, så kan det godt være, det går lidt galt hurtigt. Jeg tror bare, det er en zipline, der har en. Nej, det er en hule. Kamera. Jeg ved ikke, hvor han er. Han healer. Han er bag der træer, hvis I kigger på kamera 4. Fordi det lød til, at der var en dyr, der gik ned herinde. Ja. Prøv lige at holde øje. Han er på 635 lige, så vi skal lige holde øje med at healer. Jeg har taget lidt de der tokens der til hele mennesker. Ja, dem har jeg sådan en ekstra af. Jeg har også en af dem. Ja. Den er lige her. Alle. Der er et død menneske. Det er nøje. Jeg har taget gode billeder af det, gutter. Ja. Det er nøje. Der er 2 ziplines heroppe. Nej, en. Den anden er smadret. Okay, vi er snart optaget en time. Det bliver lidt crazy, det her. Ja. Jeg vil sige, det er snart en time, som vi begynder.
Men ved I hvad? Seerne vil elske det. Ja, det tror jeg. Hvad er det herovre? I kan også bare skrive nede i kommentarerne, hvis vi skal se lidt kortere videoer. Så kan vi nok prøve det. Det er bare jeg tænker, det her spiller er bare lidt et spil, der kan godt til. Vi skal nok prøve at klippe lidt i det, men ja. Fordi vi vil helst ikke klippe for meget i det, fordi det er jo spændende. Nu er der et skridt, når jeg springer. Hvad sagde du? Fra 1 til 10 eller du springer? Jeg døde. Vælte. Jeg sagde et skridt nærmere, eller jeg springer, og de giganter tættere på. Er der nogen, der er medkit? Jeg har ikke. Jeg har heller ikke. Men du har? Ikke en. Nej, jeg har ikke nogen medkit. Det var også vores sidste medkit. Nej. Nej. Lige da I sagde det, så... Hvor mange tokens har du, Felix? Jeg har kun én. Jeg har også kun én. Nej! Okay, gud, I bliver nødt til at gøre det med mig, tror jeg. Det værste er, jeg tror kun der er en der tilbage, som vi ikke har fundet. Jeg tror nemlig kun der er... Nej, lad være, Valde. Lad være med at tage billeder af mig. Bigfoot. Nej, jeg kan ikke se det. Nej. Vent, kan du kigge på kamera? Det kan du da imens. Du kan. Kan du kigge på kamera imens, eller hvad? Hvor mange billeder man vi skal have? Hvad? Af Albert. Det ved jeg ikke. Jeg har altid løbet videre. Jeg har fundet den sige. Jeg har fundet en totem. Ja. Måske er der 8. Fordi der, jeg tror ikke der skal spawne en her. Eller jo, der skal spawne en, men... Jeg tror jeg ved hvor den sidste totem den er. Hvordan det har du, Albert? Vælte. Hjælp mig. Det kan jeg ikke. Valde? Ja. Når der bliver nat, skal vi så lave vores aller sidste 2v1 mod ham. Han er healet. Han er på 681. Jamen, hvad skal vi gøre med Albert? Skal jeg bare tage ham med, eller skal jeg bare lade ham ligge heroppe så? Tag ham med. Det kan være, at vi finder den sidste totem. Jeg de sidste billeder af ham her. Smil! Hjælp mig, Dale. Ej, jeg døde. Tag ham med, Valde. Har han med noget spændende? Jeg tror begge for den anden med mig. Nej. Jeg kommer med en lille død mand, jeg kan stå ud over klippen. Storfod er hernede. Må jeg godt kaste Albert ud over klippen, Felix? Det synes jeg ikke lige. Hvis i ben bliver ved, så er det ud over klippen med dig. Stopper de ben? Ja. Det var godt. Nej, Valde. Valde. Jeg ved ikke, om jeg har været derhen. Jeg falder ned, drenge! Nej! Jeg må med, Valde. Valde, jeg er død! Ej, lad nu være. Nej, no joke, jeg faldt ned. Jeg glæder ned af et bjerg. Nå, Valde. Du har en, Valde. Jeg tror ikke, for den er ved mig, der er buskelyden af mig. Nej, det er en raccoon. Okay, Valde, tag mig med, Valde, så har du den. Valde, jeg har to af dem der totems der. Ej, gud, vi må ikke dø på den her. Jeg bliver stående her. Valde, du tager dig sammen og redder os. Du carrier os lige. Jeg vinder. Men altså. Så der er ikke nogen mulighed for, at man bare må give op. Jo, men ved du hvad, Valde? Du skal kæmpe til det sidste. Der er en GPS. Det er så klamt det her, mand. Albert, vil du ikke lige komme ind og tage over for mig? Kan han mig? ikke. Kom nu, Valde. Valde, jeg har 2 totems. Jeg har 2 totems, som du kan tage min gun. Og min skud og alt det der, når jeg dør. Om 2 sekunder. Det kan du bare gøre. Har du 2 tokens? Ja, jeg har 2. Jeg har 9 HP tilbage, og så dør jeg også. Nej.
Nå, Au. jeg vil bare gerne sige en ting. Tak. Nå, du er ikke engang død. Jeg troede rent faktisk, du er død. Jamen, jeg kan ikke finde et lige. Kan du ikke? Valle. Jeg burde lige. Der er togen. Valle. Nej, det er ikke rent. Valle, Du kan se mit lys. Du kan se mit lys. Valle, hvor har du lagt mig? Over på en anden bakke. Hvor? Må jeg ikke godt bare dø nu? Okay, du bliver nødt til at kæmpe uden os. Uden loot. Valle, du tager mig med i nu. Ja, jeg har det sådan smidt der. Er der ikke nogen mulighed til at bare for at gå tilbage i campingvognen, som ligger 700.000 meter væk? Jeg går tilbage i bilen. Ja, og så kæmper du det sidste der. Nej, jeg gør ej. Så kører jeg igen. Okay, prøv det så. Det kan nemlig også. Gud, jeg er helt rød i hovedet. Det er skrækkeligt nu, mand. Og jeg har rigtig god nyt, Valle. Han healer. Ja. Kan jeg ikke bare gemme mig i huset? Ej gud, jeg kan ikke bare lige stå det. Han er bagved dig. Jeg hørte lidt hegn noget læge. Jeg så ham også. Okay, Valle, han er nøje. Kom nu, Valle. Det er den sidste. Han er Ja, ved døren. fanden. Han er ved døren. Kom nu, Valle. Kom nu lidt. Valle, tag ham. Kom nu lidt. Skyd ham, Valle. Du kan godt, Valle. Sidste kamp. Nej. Kom nu, Valle. Nej, Valle, kom nu, kom. Nej. Nej. GG's. Døde du? Ja, der er noget. Valle, kom nu. Lækker. Der er noget. Ej. Nå. Okay. Jeg vil bare sige... Der er ikke noget at gøre. Nej, han spiser os. Jeg vil sige tak, fordi I så med på den her video her, og vi ses måske i næste video. Og jeg er ked af det, at vi ikke kan gøre det. Men husk at tjekke Valdes hyggetimer og Albert Havmans videoer ud. Ja, tak fordi I så med. Der er sgu ikke noget at gøre her. Nej. Men det er i hvert fald, det var rigtig hyggeligt. Vi håber vi kan vinde næste gang. Så skriv lige i kommentarerne, om I vil have en episode 2, og bare tjek de andre ud. Ja. Jeg kommer til at lægge et link i beskrivelsen. Ja. Vi ses i min næste video. Ja. Hej. Og undskyld, det tog så langt. Vi ses.